Hej YouTube, velkommen til en fyrværkeri special ting. Med William og Laurits. Og det er som min lillebror. Og hvis I gerne vil se den her fyrværkeri, den er lavet af, så får I lov her. Det er special. Okay, der var den. Lad os stoppe. Så den er pænt god, og vi spiller ind på en server, der hedder Mooncraft, og den her raket, den er vild. Men er I klar til at fyre den af? 3, 2, 1 nu. Men Lars, vil du lige sige farvel? Farvel, og vi ses måske igen. Og forresten, hvis I gerne mit skin, jeg har fået lavet et nyt skin. Mange de siger bare, du ligner bare Benny Uren på en prik. Men nej, det gør jeg ikke. Jeg tager bare taget den mund, han har. Og det er det eneste. Ellers så er det bare mig selv stadigvæk. Og det er Laurits skin. Men vi ses YouTube, og vi ligger server IP ude i beskrivelsen. Vi ses YouTube. Hej.